så har jeg simpelthen også lige været en tur forbi Ståen sammen med Nico. Fisket ude på, ja, jeg ved ikke hvor det er, Nico ved det. Men Nico han gik først med fluen, og lige pludselig over kan jeg bare høre fisk. Jeg tror det er lidt en joke, men den slipper desværre. Han får det på GoPro. Og så fisker han over et par gange, og vi holder en lille pause, så siger han, prøv at gå ned over den. Ja. Og så kan I jo selv se resten. Den laks gik fuldstændig amok. Nå, så er det altså ved at være tid af det, ikke? Jeg kan se, at den vil sådan en stor en her. Hey. Ja. Hold da kæft, mand. Ej, hvor er den sindssyg, mand. Prøv at se. Den går fuldstændig amok. Jeg har startet. Hold da kæft, mand. Er du sindssygt, den gik amok? Så det? Ej, nej. Ej. Ej, nej. Hold da kæft. Ej, nej. Fuck. Er du sindssyg? Hold da kæft, mand. Ej, nej. Ej. Det har jeg aldrig prøvet før. Hold da kæft. Hold da nu kæft, mand. Hold. Nej. Den er bare fuldstændig sur. Hold da helt magle, mand. Ja. Du har lige haft den på. Hold da op, mand. Nå, vil du have en lettere og stille ned? Ej, hvor sindssygt. Den er ikke så stor. Ej, hvor er den fæk med sur, mand. Prøv at se. Ej, hvad? Nej. Hold da kæft. Prøv at se min stang, den står fuldt. Ja. Hvad med sur? Hvad? Lige derude over på den anden side. Jeg håber, du fisk er tække. Ja. Hold kæft, en sur fisk. Det er helt målløs over. Skal jeg tage den? Den under? Ja, mand! Shit, den er fin. Er du sunshine? Den var eddermame. Her. Her. Det er jeg ked af. Det er jeg satme ked af, ja. Er du vild, mand?
Sygt. Fedt, mand. Jeg tror, jeg lige skal have en hånd. Kæft, mand. Ej, hvor er det vanvittigt. Det var en sejr sammen. Ja, tak for det var nettet. Altså, det er jo sindssygt, den der fisk, du mærker den. Ja. Det er jo helt vildt. Hvor er det sindssygt. Og du står og siger, var det ikke lige her? Ja. Og så var det ikke på det kast? Jo, det var det. Jo, det var det kast. Jeg tror, jeg satte den 30 sekunder, så måske vi får det med. Sådan, var det ikke sikkert her omkring? Ja. Fedt, du bare står lige over og lige. Så er det rigtigt. Ja. Min bremse var ret stram. Den var strammere end på den store. Ja. Og det er sindssygt, den løb kraftedeme helt dernede. Fuldstændig vanvittigt. Fuck, hvor sejt, mand. Ja, jeg er ked af, at jeg tog din. Det kan man så. Fedt.